Så synes jeg lige, vi skal tage en ny en. Den hedder Disney Raya and the Last Dragon. Jeg har aldrig set den, så lad os se den sammen, og så snakker vi om den imens. Så se med her. Alright guys, remember what we're looking for, and don't trust anyone. Shit, man. En baby, der kan kung fu eller noget sindssygt fra barnsben af, det er altså, så går jeg altså hen og bliver voldsomt. Okay. Så hun er ikke selv uden kræfter. Hun kan noget et eller andet der, ikke også? Okay, shit, det der, det var virkelig godt, det der, man var sådan, oh my god, hvem sagde det? Det er en drage. Ja, jeg kom sådan, at jeg bare tænker, okay, hvad sker der her? Shit, det der, det var ikke godt, mand. Så er krig. Fået kramsingen. Fedt, mand. Okay, den her ser faktisk mega, mega fed ud. Altså, der er kampscener, der er sjov. Der er virkelig, virkelig meget humor i den her. Og der er totalt fede kampscener. Altså, jeg synes, mange af de der, vi lige så lige sådan en klip af der, de ser møghamrende fede ud. Og så kan jeg høre, at hende, der spiller den drag, isdragen der. Det er faktisk hende, der spiller med i Shang-Chi. Hans veninde. Det er faktisk hende, der spiller og lægger stemme til. Så det er faktisk meget fedt. Men en utrolig fed trailer, fordi man får faktisk rigtig, rigtig mange ting at se. Jeg gætter på, at det er noget kinesisk, fordi Kina, der er de bruger jo drager i oldtiden og alt det der. Det er jo drager, de bruger også i filmen og sådan noget. Så det giver egentlig meget godt mening, det er noget kung fu halløjser, og det er Kinas levetid, vi er i. Så det synes jeg egentlig er meget fedt. Og vi får at se nogle forskellige, altså nogle ting, man ikke lige regner med at få at se. Og den humor, der er der, den er egentlig også meget, meget fed. Nogle fede våben. Fordi hende deres, hende Raya, som er hovedpersonen, hendes sværd, det ser mega fedt ud. Og hendes fjende, som hun kommer op og slås med, hendes sværd ser også meget fedt ud. Og den her. Så jeg er faktisk rimelig spændt på at se. Jeg er faktisk ikke... Jeg tror faktisk ikke, jeg har set filmen endnu. Altså godt så, at jeg er stødt på den, bare ikke kan huske det. Men jeg bliver simpelthen nødt til at se den, fordi jeg tror virkelig, den er fed. Men jeg synes også, at... Hvad skal man sige? Den... Jeg synes, det er meget af det, altså, det er meget, meget det samme. Altså, Disney laver selvfølgelig nogle fede film og sådan noget,
Men det er meget det samme grafik og sådan noget, der kan man sige. Altså for eksempel Mor Anna er jo lavet af Frozen. Det er jo dem, der har med til at lave den der. Det er også dem, der har lavet Frozen og Moana der, ikke? Så det er jo samme. Så man kan jo genkende noget af det samme fra nogle andre film og sådan noget. Jeg ved godt, det er forskellige genrer, men det er stadigvæk, man kan stadig genkende noget. Altså det ligger bare, jeg ved ikke, om I kan følge mig, men... Men ellers, så synes jeg, det var en mega fed trailer, og det håber jeg selvfølgelig også, I synes, det var. Så, men se den, hiv alt dem, I kender med ind og se den, og så synes jeg, at I skriver til mig, hvad I synes om den, og så bare tænk, booyah, nu kører det. Så, men det var alt, hvad jeg havde for den her gang her, så men hold om min kanal, der kommer masser af andre videoer, og så må I have det rigtig godt selv. Og undskyld, jeg glemte at rate den, og for en skala fra 1 til 10, så ligger den på en 10'er. Bum, så fik jeg også det med. Fordi det er bare en tier. Men igen, hold op min kanal. Der kommer mange flere. Og så håber jeg, I må have det rigtig, rigtig godt. Til vi ses igen. Farvel.